3D-print kan gøre sygehusmad næringsrigt, let at spise og appetitligt for kræftpatienter med synkebesvær. I dag får patienterne en form for flydende kost, som ikke er interessant at indtage dag efter dag. Ved hjælp af en 3D-printer kan patienterne for eksempel få en appetitlig pizza med en blød tekstur. Her er dejen baseret på blomkål, og vi har brugt tomatsovs og ost som topping. Desuden kan vi fremstille skræddersyede måltider, hvor vi tilsætter specifikke næringsstoffer ud fra den enkelte patients behov. I øjeblikket arbejder vi på at optimere 3D-printeren og ingredienserne, så den kan bruges på sygehuset. Vi har allerede udviklet en 3D-printer med 5 forskellige dyser, som hver især kan printe en ingrediens. Vi har også optimeret forskellige fødevarer, som kan 3D-printes, og i 2021 forventer vi at have den første store 3D-printer-prototype til sygehuskøkkener klar.